Er I klar nu? Ja. Er du også klar, Robin? Mm-hmm. Kan du holde? Hey, folkens. Hvad så der? Lasse Vestergaard her, og i dag, der har jeg sørme... Hvorfor kan jeg aldrig se, at du har introduceret mit video her på det sidste? I dag, der har jeg æren af at være sammen med selveste Robin og Smitte. Sami. Ja, Sami og Sami. Og så er der også... Jeg tror, at der er en Robin, hvis det er, at han ikke har travlt på at spise makroner. Upsi. Og i dag, der er det meningen, at vi skal spille Slither IO. Ja. Slither IO. Sliver IO. Slider IO. Slio. Slither.io. Ligesom med Gavio, der er der ingen der ved, hvordan der man udtaler det her navn her. Så skal du have været med at indtale på leaderboard, hvad det er, fordi nu er det sådan... Mathys. Det er også ved mig. Mayhus. Okay. Mayhus. Ja, godt. Og også nups! Til alle jer derude, som der sidder og kigger med, vi har brugt gud ved hvor lang tid på sådan at sidde og finde sådan sidde og spille ind på den samme server sådan lige nu. Og sådan noget til at sidde sådan og refresh den her hjemmeside her. Jeg ved ikke hvor mange gange, fordi der var en vis Lasse, der ikke kunne finde ud af at komme ind. Men, ja, jeg tror det tog en del tid. Det er okay. Bare den er sådan, ja, det tog en del tid. Hvad har du sagt til dit forsvar? Hvorfor kom du for sent? Du kom for sent i skole. Du får et fravær. Nej! Ikke fravær! Ikke fravær, kontrolafgift! Nej! Nej! Så spiser! Jeg har fundet ud af, hvordan man skifter skin. Eller efter du har trykket på det der share-link, hvis du bare lader være med at share, lol. Så kommer der en knap ned i venstre hjørne, hvor der står change skin. Mine damer og herrer, Robin, han hacker fuldkommen, altså. Jamen, det er fordi... Han har lige fundet ud af, hvordan man skifter skin, uden at meget, dele hjemmesiden. Det er en meget typisk ting, det der, hvor du skal dele noget, hvor du bare trykker på del, og så lader du bare være med at dele, fordi de fleste af dem, de koder det slet ikke til at tjekke efter. Det er bare slet, du bare deler den, sådan noget. Så ja, sådan det. Igen, tips med Robin. Hvordan at man får custom skins? Epic pro-tip. Epic pro-tips med Robin Kaja. Pro-tip med Robin. Oh ja. Der er en, der giver mig mega meget. NEJ! Wow, you dropped the back two! Okay. Der kom ligesom tre forskellige humører ind i sammensætning. Det var bare en helt rollercoaster af feelings, altså. Det var det. Det er fordi, der var to andre, der var efter de præcis samme match, som jeg var efter. Og de løb begge to indirekte head first i mig, og jeg var åbenbart den, der overlevede af os tre. Masser af mas. Lasse er blevet en æbe. Jeg har lavet nummer 32, mand. Jeg er nummer 96, kig ind. Kan man se nede i venstre stjerne? Jeg har en længde på 1236. Ja, det er meget. Det er sgu ikke noget at være bleg overfor, synes jeg. Nej, hvad laver nu? Nej, du må ikke slå mig ihjel. Sådan der. Hvor er I henne forresten? Jeg synes, vi skal prøve at finde hinanden igen. Ja, vi skal også lige introducere til korten. Jeg synes, jeg er en regnbueslange. Nå, er du en regnbue? Jeg er oppe i højre øverste del. Jeg er oppe i højre øverste del, men hvorfor meget, meget tæt på midten. Meget tæt på midten. Okay, jeg er i midten i hvert fald. Jeg kan godt nærme mig midten. Skal vi prøve at finde hinanden? Til jer, du sidder og prøver at kigge efter kortet. Det er nede i højre nederste hjørne. Jeg er lilla. Er du lilla? Lilla! Er du lilla? Det der lød virkelig farligt. Det lød ikke normalt. Jeg har lige dræbt en, der også var lilla. Ej, kanibal. Det er faktisk ret nede, når man er den anden, samme farve som en anden person. Så kan man ikke se forskel, om det er ens egen hale eller ej. Ja, eller hvis der er nogen, som der lige er døde, som der er orange. Så de der partikler, der som der, de smider, det er også sådan orange partikler. Og så er det en, der er orange, der prøver at tage de der partikler der, så man kan ikke se, om det er en partikel, eller om der er det en spiller. Det var en meget underlig forklaring, der var jeg lige kommet med der. Partikel. Der er en, der hedder Death. Death. Nå, så dør han selv, lol. The Reaper. Ja. Death walks among die, die, die. Rigt! Hvorfor fik man så god før? Ja, nemlig. Til alle jer derude, som er der under jer, når det er, at man råber højlydt og siger NEJ og alt muligt, så er det fordi, man vinder. Jeg er nummer 14. Usch, hvis skal det der regnbuen der? Jeg er nummer 34. Ja, jeg er regnbuen. Jeg tror, jeg har fundet dig så. Nej, det er en, der hedder Longer. Er det det? Ja. Nå, så er det ikke mig. Nej, men så er det dig. Så er det ikke dig, hedder det. Nej, nu er du sådan en mega lille en, som der lige prøver at nakke mig. Det skal lige lade være med. Altså, det værste er det der med, de små er faktisk virkelig hurtige i det her spil. NEJ! De små fuck, det er ikke meget hurtigt. Og jeg ved ikke, om I nævnte det, men det virker meget bekendt, det her spil.
Det minder meget om Agario. Ja, nej, det er nok ikke nogen hemmelighed, at det minder super meget. Der er meget inspiration taget ud af Agario, der spiller. Men det er også okay, fordi det er okay spil. Der, igen, det er alt det her med, at når det er så simpelt, så er det også så let at komme ind i, og det er også sådan lettere at blive god til. Og det, der retter det fedt ved det her spil her, kontra Agario, det er sådan, hvor hurtigt man rent faktisk bliver stor en af de største. Lige nu, der er nummer 33 ud af 350 mennesker. Lol, jeg er 39. Er du altså, 39? Flot arbejde, team. Altså, jeg er nummer 11. Jeg gider ikke køre på sviske. Altså, man får det bare dårligt, når man hører, hvor godt det er, han klarer det godt, ikke? Ja, yeah, man gør! Er det bare mig, eller? Okay. Har du nemmere på? Altså, der er bare men målet er naturligvis at komme op på leaderboardet, ligesom altid også med Agario. Men, ja. Så længe Robin han ikke kommer derop, jeg bliver lidt sur, hvis der Robin han kommer derop. Man kan altid høre på sviske, hvis han er derop eller ej. Ja, men man kan altid høre på Robin, om han klarer sig godt eller ej. Jeg er jo træt nu! Hvad er det for noget? Men jeg tror, jeg ikke har mistet Mars! Mars? Ja, det var 14. Hvad for noget? Jeg blev stupe! Robin, Robin, mig helt stupe! 10 ud af 10 bedste voice acting lige der, Robin. Det må jeg sige. Det må jeg sige. Det er godt. Smukt. Det er godt. Jeg burde voice en anime. Ja, nemlig. Vi burde alle sammen voice en anime. En anime. Jeg synes det er, at vi burde voice Dragon Ball, så kunne jeg være sådan, så kunne Samrita være Freezer og være sådan helt sådan na. Og så kan jeg Robin lave din bedste. Det er nummer 9. Nej, du er ej. What? Du er på leaderboardet, synes du? Nej, han er ej. Det er den vedkommende, der hedder Robin. Det er Robin. Det er ikke mig! Om, nom! Jeg er nummer 5! Lad os bare sige, at det her spil giver de vildeste humørsving. Det er helt fint. Ja, bare vent, så dør jeg. Jeg kommer bare til at smadre hånden ned i bordet og smadre. Ja, det skal nok blive godt. Og smadre de 3 makroner, der ligger foran mig. Vi venter allerede spændt. Nej! Hvad er der? Jeg tror sammen, hun lige vandt. Jeg er på 19! Er du på 19? Jeg er på nummer 22. Ja, død. Hvor er du dårlig? Jeg er lille. Wow, jeg er jeg godt pink. Nok blevet en stor slange. Har du lyst til at kæmpe det endnu en gang? Er det rigtig stor slange, Robin? Det er jeg stolt af dig. Jeg er stolt af dig. Du er blevet opladt. Kan vi sige det på sådan en sådan dyb stemmemåde? Ja, er du en stor slange? Er du en stor slange, Robin? Det er bare Hushy Daddy om igen, det her. Det er virkelig sådan, det er virkelig slemt. Jeg ved ikke, om jeg skal have det, eller om det er, jeg skal elske det. Du skal elske det. Dø. Jeg er nummer 3 nu. Nej, hvorfor er du så god lige pludselig? Jeg synes, lad være med at være god. Det er jo meningen, at når Agario mesteren, der flere gange har været på leaderboardet og spiller det her spil her, så er det jo meningen, at der skal ruffle own alting, og jeg bare skal være mega syg til spillet. Og så kommer du bare og bare sådan, har du spillet det her før, eller hvad? Næh. Næh, jeg er bare blevet tutelent. Det er bare begyndt. Miki, jeg er bare blevet tutelent. Miki, jeg synes ikke, at det er, du skal have på den fødte vinder. Ja. Nå. Ja, den fødte vinder. Ja, skal du stadig en regnbue? Ja. Jeg vil gerne prøve at finde dig. Jeg er sådan lige til venstre, eller højre for midten. Op eller nede? Lige faktisk lige præcis i midten. Prosit. Ja, nu er det lidt klam. Nej, tak. Åh, her. Og så prøver jeg også at gå op lige så stille. Nej. Kom nu. Jeg skal bare overleve længe med jer. Det her, det er noget... Nej, nu er nummer 4! Hvad er det for noget? Jeg bliver nødt til at kannibalisere nogle flere mennesker. Nej! Gætter på, det gik op for sammen. Wow! Nej! Jo! Hvad? Det går godt for mig! Jeg er enig med dig selv, Svids. Kan du blive enig om, hvad du skal føle? Alle dør bare sådan over det hele rundt omkring mig. Wow, alle dør bare! Alle dør rundt omkring mig! Jeg er glad! Min dag var sammen! I skulle se det. Der er endnu en, der dør igen. Hvorfor dør alle? Jamen... Det var også sådan, jeg havde det. Så er det derfor, jeg er blevet så enorm, som jeg er nu. Jamen, alle dør mig så selv i midten. Hvor er I henne i forhold til kortet? Fordi jeg er sådan... Jeg er i midten. I midten og op. Højere til midten. Jeg er helt i midten. Okay, så prøver jeg at rykke ned mod midten. Det var helt vildt! Der var så mega mange partikler! Jamen, så prøv lige at dele lidt med os andre. Hvorfor er der ikke nogen kæmpe store, jeg kan nakke? Altså, som der kan dø, som jeg kan nakke deres materialer fra? Materialer? Det er et meget fint ord for det. Ja. Deres indmad, du ved. Deres indmad? Det lyder fandme endnu mere klamt. Deres partikler. Du skal sgu ikke give mig noget som helst indmad. Det er helt 100. Jeg har ikke lyst til. Ej, der er du fuldkommen ret i.
Det skal jeg sgu ikke vide noget af. Uha. Oh ja. Oh ja, jeg fik en. Fik du en? Flot arbejde. Oh ja, nummer to! Hvad? Nej. Hvorfor har jeg stadig ikke fundet dig, hvis du er nummer to? Hvad sagde? Robin, han snyder. Han spiller sikkert ikke engang på den samme server. Han lader bare, som om han er Robin. Nej, Robin, du kan Robin. Se mit navn! Ja, er vi ikke enige omkring, at andre folk også hedder Robin i den her verden her? Altså, jeg fandt en, der hedder Robin. Åh, jeg var tæt på, Akbar. Ved du hvad, Robin, jeg skylder dig en cheeseburger, hvis der du kommer op på førstepladsen. Gør du det? Ja. Gør du det? Jamen, jeg er sådan lidt sådan, hvad tør jeg sådan miste i fald af, at det rent faktisk sker? Og så er sådan lidt sådan, jeg tør godt skylde dig en cheeseburger, hvis der du klarer dig så godt. En cheeseburger. En cheeseburger. Vil du gerne have en cheeseburger? Jeg er nummer 21! Please, ikke lad mig. Jeg er nummer 18! Ingen må dræbe mig, jeg bliver så fucking sur. Især hvis der er en lille lort dræb. Jeg vil gerne til, at jeg skal sur. Hvis der er en lille lort dræb, også gerne til, så bliver det bare det der kast headset ned på jorden. Det er SteelSeries, det er okay. Wow. Det lilla. Sammy, hvis det er, at du dør, kan du så ikke bare sådan snige dig om bag ved Robin? Nej! Skub til ham, eller sådan skub til hans hånd, eller noget. Skub til taget. Skub til taget, ja. Og sådan, så jeg skubber søske op til taget. Skubber ham op til taget. Men jeg er næsten lige dead center i midten nu. Hvor er I henne? Okay, jeg er også tæt på dead center. Jeg er også tæt på dead center. Op der. Hvad er til højre? Jeg kigger væk på skærmen i 2 sekunder. Det var så tæt på ham, den grønne. Han vil lige være magt. Nej. Nej, hvor var det der modbydeligt. Nej. Hvad skal der ske? Du var tæt på. Hvad skal der ske? Hvad for en farve er I? Ske? Hvad skal der ske? Jeg er regnbue. Jeg er pink. Jeg er nummer 1. Du skylder os væske en cheeseburger! Jeg er nummer fucking en! Jeg skylder Robin en cheeseburger, okay? Hey, cheeseburger! Oh my god! Shit, der er en af! Yatta! Og hvad, man? Robin er nummer 1! Ej, hvor er du dårlig. Det er jo som sagt, det er jo meningen, at det er mig, der skal være sygt god til det her spil her. Ikke sådan... Hvad er det for noget? Nej, det er løgn! Ved du også? Nej, jeg vandt. Ja, jeg døde. Godt gået! Rigtig meget. Sådan. Prøv at se, hvor en dejlig Robin deroppe på toppen. Prøv lige at tænke, hvor mega... Nej, du er ikke længere oppe på toppen. Prøv lige at tænke, hvor mega asshole en ville være. Hvis du ikke slet ikke var mig, der var på toppen, og bare en anden en, der hed Robin. Jamen, det var det, vi hele tiden har sagt. Ja! Helt til død! Ja, da! Om. Sådan skal elske at være en slange, kan man godt høre. Jeg ved ikke, om jeg hører, hvor meget landfjæl I har, men jeg er sådan 25.000 nu. Jeg kan lige hvordan, sådan skal jeg bare sådan... Lige før, der synes jeg, der var, jeg klarede mig mega godt, at jeg fik sådan 9.000 eller andet, så kigger man bare på dig, der du har sådan 24.000 eller sådan noget. Det er bare den der slap af, Joe. Hvad sker der? Jeg tror, Robin han klarer sig godt. Jeg tror også, han klarer sig rigtig godt. Dude, det er super unfair, at der du bliver, som sagt, normalvis i mine videoer, ligesom i Gaurio-videoer osv., der plejer jeg at være sådan, Lasse kommer på leaderboardet, eller Lasse nummer 1 igen er alt muligt. Og så i den her video her, så er det bare sådan Robin, der bare sådan, jeg er lige på førstepladsen. Jeg overlever med de mest sindssyge ting nogle gange igen. Jeg kørte faktisk ind i røven på ham, men han kørte ind i røven på mig først. Hvad, Robin? Ja, men der var der bare skal komme den der Robin dog. Robin dog, det... Jeg synes, jeg kan fortjene at æde en makron nu. Ja, jeg tror, det er min cheeseburger, men okay. Ja, det kan jeg også godt. Hvornår kommer du med den? Skal jeg... Ved du hvad, jeg skal nok love dig, at... Ja, jeg ved ikke, om jeg ser, hvad jeg er oppe på nu. At den dag, hvor... Jeg er på 28. 28? What? 28.000. Jeg synes, du er et forfærdeligt. Jeg gider ikke dø, når jeg siger, at jeg dør ikke, så bliver jeg så mega sur. Lasse, vi går efter sviske. Jeg tror, jeg har fundet ham. Ja, det er ikke ret svært at lade være med at lægge mærke til mig. Hvor er du henne, Robin? Han er i midten. Jeg tror, jeg har fundet ham. Så rykker jeg over mod midten nu. Nu skal du tage Robin. Nej. Det er kun færre. Det er en del af fødekæden. Det er en del af fødekæden. Ormæder andre orme, åbenbart. Det er en del af fødekæden. Jeg rykker ind mod... Jeg er gul, sviske. Jeg vil gerne prøve at finde dit hoved. Din slange er så... Jeg kan ikke engang finde dit hoved. Jeg kan ikke finde hovedet her helt lidt. Det kan jeg nemlig. Okay, jeg rykker ind mod midten. Så selvfølgelig kan du ikke det. Par, om det er, at jeg kan finde... Jeg er enorm. Jeg har fundet dit hoved. Nej, svits. Kom med dig. Nej. Hvor er I henne? Er I på midten, eller hvad? Nej, kom med dig. Vi er ovenpå i midten. Kom med dig, svits. Hvad rank er du? Midten og så lidt op, eller hvad? Skal jeg dræbe dig? Ja. Midten og så op.
Dude, nej, det dude, dude, jeg, oh, nej, dude, jeg finder dig, og det eneste, der jeg går efter, det slår ihjel. Kom nu, kom nu. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Dude, jeg vil finde dig. Jeg vil finde dig. Skal prøve at dræbe mig. Vi skal prøve at dræbe mig. Men vi er i midten også lidt orb-agtigt. Lidt orb? Lad være med det! Jeg kan godt lide den her udfordring. Altså. Det lyder som om Robin har vandt. Yeah! Nej, men det var mindre, at jeg skulle slå ham ihjel. Hvad prøver du? 29.000. Jeg var nummer 1 i mega lang tid. Var det der sådan, ja, du kan godt være, at jeg er død, men jeg var nummer 1 i rigtig lang tid. Ja. Fantastisk. Fart, jeg hader mig. Okay, hvad? Som sagt. Jeg føler mig vel satisfied. Det var en god video. Det her, det er... Det, nu ved jeg, hvordan det var, I havde det med Curve Fever, da der var, I fik sådan sygt mange tæsk i det spil. Man bliver mega overlykkelig, når man kommer på første af venner. Ja, nemlig, det er bare lykkepille. Ja, nemlig. Exactly. Exalted. Where are you? Jeg er i midten og så lidt op. Okay, så burde jeg godt kunne finde dig. Hvad farve er du? Jeg er orange. Åh, nej, det er ikke der, du hedder... Frumpy. Nej, jeg skulle gerne mene, at jeg hedder Lasse Vestergaard. Men, lige dagens anledning, der hedder jeg faktisk Frumpy. Ja. Nej, nummer 10 nu. Hvor er du henne? Ja, nummer 9! Wow, ja! Fedt, mand, så kan jeg alligevel skrive i titlen på videoen, at jeg var... Okay, det er det, du skriver på hvor titlen. Hvor er du henne? Nej, det vil jeg ikke skrive på titlen. Det bliver godt nok en lang videotitel, så. Hvor er du henne? Det tager... Det... Robin. Jeg prøver at finde ham. Robin, lover du højtidigt, hvis jeg fortæller dig, hvor der er jeg henne, at du ikke bare sådan går efter og slår mig ihjel? Ja. Og det lover du? På spider-air. På spider, ja. Jeg er ikke spider. er du bombesikker? Nej. En bombe kan ikke være sikker. Ja, ja. Jeg er nummer 5. Hvor er du henne? Det ved jeg hvorfor ikke. Kunne I komme så højt over? Du er en tøs, hvis du siger det. Okay. men jeg er jo ikke nogen tøs. Ligesom det er, du sådan, jamen jeg er ikke spider. Hvor er det sjovt. Hvor er du henne? Det er svært, altså. Jeg vil gerne prøve at finde ham. Fortæl. Okay, jeg er sådan i midten og så lidt op. Men jeg bevæger mig sådan meget rundt over det hele. Okay, i midten og lidt op. Er det meget op eller sådan i midten op, eller? Er det midten sådan meget op, eller? Nej! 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 Gå væk! Gå væk! Gå væk! Hvor er du henne, søs? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg lægger det for alle. Prøv bare at nakke mig. I midten er lidt op. Okay. Jeg kommer og nakker ham. Jeg hader dig. Hvor er du grim. Ja, nej, jeg er gul. Jeg kommer, jeg skal også lige op til jer. Nu har jeg indkapslet en anden person. Så nej, nu fik jeg ham. Hvad er det? Rip. Sami. Er det ikke ligesom at spille TTT? Jo, det er det. Altså, det er sådan... Altså, ligesom Lina Raffen, hun vil sige, hold kæft for det hest, lad os skulle gøre det her, altså. Lad være. Gå nu væk. Jeg går efter at drikke dig. Hvad, søsk? Hvor langt op er I? Ikke så langt op. Det er tæt på midten. Hvor er det forfærdeligt. Hvor er det forfærdeligt. Jeg håber, det dør. Du må ikke tage det ud af kontekst, men jeg håber, det dør. Tæt på midten. Tæt på midten, ja. Meget tæt på midten, faktisk. Lige over? Lige over, ja. Hvad farve er Lasse? Han er orange, jeg er gul. Jeg er en pæn orange. Du er en fin orange larve. Orange er en pæn farve. Hej, Sam. Orange! Nej! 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 Hvad døde du af? Han døde af en, der var rød. Det var sikkert ikke mig. Jeg gider ikke spille mere nu. Okay? Men så er det også fint, hvis I gerne vil se mere nicer guy, jo. Så kan Lasse sige, det fandme sød. Ja, hvis jeg gerne vil... Jeg skulle bare gerne have, du siger det. Hvis jeg gerne vil se mere Sliver IO, eller Skitaliu, eller Sliu, eller alle mulige ting og sager, så skal I bare huske at like den her video her, plus at skrive ned i kommentarerne, at Robin han er rigtig, rigtig pænt hår. Og I må også gerne fortælle ham, at han er en vanner. Det må I gerne. Vanner? Det er ikke nogen hemmelighed, der er, at Robin han blev nummer 1 i den her video her. Det betyder, at han er den største vanner af dem alle sammen. Og at Lasse skylder en svisk en cheeseburger. Ja.
Problemet er, at jeg ender med at blive hængt så meget op på det nu. Det altså, gør du. Ja. det gør du. På tavlen. Ja, ja, det er fint. Det er fint, fint. Altså, jeg skal nok skylde dig. Nå, du kan mobile pay mig, okay? du kan lige mobile pay mig. Ja, okay, fint, fint. Det skal nok kunne spænde dig op. Men i hvert fald, husk at like den, når du har betalinger med til mere. Slither.io, eller Slive.io, eller hvad det er, jeg har lyst til at kalde det. Hvis I har lyst til at se mere Slither.io ting video her og nu, så kan jeg hoppe ind på Robin og Samaritas kanal, hvor der vi også har optaget et afsnit derinde, der også blev rigtig godt. Det blev også rigtig god episode. Yes. Men i hvert fald, vi vandt mange gange i det. Ja, det er rigtigt. Men i hvert fald, husk at like den her video her, husk at kommentere den her video her, og husk at abonnere herinde. Hvis du gerne vil have en notifikation, næste gang okay. Jeg vil lige se jeres reaktion, hvis jeg var sådan stoppet med det hele, fordi det bliver sådan helt stille, sådan helt sådan... Jeg vil også lige sætte røg på billedet. Vi tør ikke sige noget. Men i hvert fald, tusind tak for det, at jeg havde kigget med. Tusind tak til jer to for at sidde og spille sammen med mig. Yeah! Yay. Og med det sagt, så er der ikke så meget med at sige, så... Bye bye! Bye bye! Bye bye! Bye bye! Bye bye!